Godmorgen. God søndag. Det er så den 24. marts nu. Så der mangler plads på harddisken. Så det er tid til at slette noget mere video. Par 100 gigabyte. Så jeg fortsætter med at slette, altså det der Wikipedia, dem jeg læser, det der på engelsk nu, det sletter jeg nu, fordi det bliver mange, mange tusindvis af videoer. Så når den er fyldt, den her, så er der 1100 gigabyte på den her. Men min YouTube-penge skulle gerne komme i morgen. De er blevet overført, men altså, der er så også lang tid til den 2. april. Min færdighedspension kommer onsdag. Jeg skal vente posen og betale regninger der. Så der er under 2.000 tilbage. Så jeg vil lige vente til at betale regninger. Og lige komme ind i april måned. For eksempel fredag den 12. Så kan jeg se, hvor meget der kommer i min YouTube-penge. Min YouTube-penge den 25. før. Jeg ved ikke, om det er pensen. Så kunne købe sådan en harddisk der for eksempel på fredag den 12. Det er ikke kun harddisk, jeg skal også have 4-6 sådan nogle billige hukommelseskort. Skal hele tiden have på de der kamera ødelægger hukommelseskort i et om måneden eller to. Og nu bruger jeg de her, gamle videokamera går stykker, så skal også have to kommentarskort på 32 GB og 64. Jeg tror godt, det er ikke sikkert, den kan 64, men lad os prøve at købe. Jeg må lige kigge igennem, hvad jeg har liggende her. Om jeg har nogen på 32, så må jeg i hvert fald købe. På 32 lige købe noget. De koster ikke så meget i dag, så køb to på 32 der, af de store hukommelseskort, sådan nogle der. Og de der gamle kameraer, de kan ikke, det er 128 GB, det tror jeg altså ikke, de understøtter. De der, jeg tror de understøtter max 264 måske. Så må vi gå i gang. Så lad os komme i gang. Så vil jeg lægge en halv times tid og slet de der Wikipedia videoer. Hvis jeg kunne slet lidt over 100 mapper, så er der så 300-400 gigabyte. Det bliver så hurtigt fyldt op igen. Det gør det. Så laver jeg ikke meget video af dansk, ligesom det her også. Det er så også bare 3 gigabyte.
Stop. Så bliver slet videoen en halv times tid nu, mens vi lufter ud.